befinner oss ca. 3,5 km syd for Ørlinge på vej mod Hørselte. Vi er et område, vi kalder for Vungelynging, for det var Vung Stenbrud, der ejede det her område før tiden. Den vej, vi kan se her, det var den oprindelige gamle vej, der gik ind til Stenbruden. Hallo, Evangelia Stenbrud, Inge. Og det første, vi kommer til, det er jo Andreas Nielsens gamle stenkubla, som senere han blev til Bjørnegrotta. For hele området, når det blev lukket som stenbrud heroppe, ja, så blev der dannet dyrepark i stedet for. Ernst Petersen, født den 1.12.1908. Som vi lige har hørt, er mange kaldt bryggeren. Hvilket skyldes, at han før 2. verdenskrig drev et bryggeri i Hasle. Men som ejer af flere store stenbrud, var det nok stenindustrien, han op igennem tiderne var mest involveret i og kendt for. Men der er også en anden side Ernst, som muligvis i dag er mindre kendt, og nok den mest spændende del af hans liv. Det var hans indsats under 2. verdenskrig. Der skete nemlig det, at da krigen brød ud, blev stenindustrien sat på vågeblust. Og da Ernst er en driftig mand, gav han sig i kast med fiskeriet i stedet for. Han købte fiskerbåden Svanen med betegnelsen RØ 11. Men Ernst nøjes ikke med at fiske. Han hjalp mange en flygtning fra Bornholm til Sverige. De mest kendte transporter er nok hjælp til nogle af de amerikanske flybesætninger, der måtte nødlande på Bornholm. Den sidste transport blev ret dramatisk. Ernst og hans kone Helga havde 4 amerikanske flyver skjult oppe på et loftsværelse i deres hus i Hasle, afventende et gunstigt tidspunkt for overførsel til Sverige. Her ser I så Stenbrudsmuseet. Det blev startet som en udstilling om stenbrudens historie i 1982. Og Bornholms Amt, Dansk Folkefærd, AOF, Skovstyrelsen og de forenede granitbrud. Og de kører en udstilling, hvor de havde åbent på gange om ugen, og det kører man frem til 1985. Så blev det sagt, at hvis vi skulle lave noget mere, så var vi nødt til at danne en forening, der kom til at stå for. Og vi dannede Stenbrudsmuseets støtteforening i januar måned 1986. Og siden dengang har vi kørt Stenbrudsmuseet, som ser her, som består af selve det gamle Mosselykkehuset, det er en kran, huggeskure ud af for Klippelykka nu, faldhammerskure, og så en gammel stenbrudsmedje. Og inde i huset har vi så en plancheudstilling, plus vi har nogle udstillinger af forskellige stentyper og sådan noget. Og her...